Ça va être sur ta lumière. So the comments are very good, like, someone in the killer. So, yeah, we can use with our name right now, it's amazing. Come here, I'll get to the taste, I hope the film's not in here for a good day. You saw what happened? So, that's what I'll be calling the place. So, we call it the kites. Your wagonet. Godmorgen. Ja, tid til at stoppe ude for at skrive morgen. Så kan vi vores hjem. Så det er næsten lige ud. Det er interessant det at gå ned i. Ja, det er ikke en skid. Ja, det er ret flot. Timerne er du gav. Det gule derovre tror jeg heller ikke er flat. Lad os bare komme op der.
herinde var der heller ikke så meget. Ja. Vi kigger igen. Det er kæft. Jo, det ser godt ud det her. Lad os se fisk. Fiskespor. Min andens kalender, den er også for, den er for 90'erne, dem her. Hvad er den? Nej. Oh shit. Det er sådan en fancy skrivmaskine. Det skal nok ud. Det er sådan en arbejdspauserum, det her. Sketch, er det ikke? Ja, der skal man nok ikke gå ind. Måske til at pakke mælken. Hvad er det der? Lad os prøve at gå på vej videre. Svendborg.
det er sjovt, at kun er et spor her. Ja, vi slap sgu ind. Okay. Det var lidt noget lort, der kommer ind, men ind kom vi i hvert fald. Sådan næst i herinde, der er rotter og den lille lort. Vejen alt det der. Åh, satan, mand. Det vinder det, ikke? Det er vand, der drypper for taget. Kom ud derfra. Nå. Shit. Det er en dag i omgang. Det var en god idé, vi ikke gik derinde. Vægge, fuck, det var sådan en skabning, der sad derinde. Det var alt for uvanligt, hvis jeg tænkte, det kunne være noget naturligt. Præcis, det var lige snart, vi kom tæt på. Og så gik vi væk, og så kom vi tæt på igen. Og så lige snart, vi tog på trappen, så kom det. Ja. Ja, vi går bare hen til stationen, og så må vi tage op til der, hvor vi skal overnatte sidste dag her.
mere majs. Ja, så er der lidt kartoffelmus. Heldigvis. Nej, der redder sig en cola. Jeg tror, det er vores fjerde på turen. Mm. Så velkommen til havstur her på dag 3. Hvor er det henne? Ja, jeg tænker ikke, du kan se det. Hør noget. Fuld kamera med. Har ingen, der spotter os i nat herude i den her skov. Hvor man ikke må sove. Vi kommer til at ligge som konger. Godnat. Ja. Ja, der skal man ikke gå ind. Det er usundt. Så der er hus derovre til venstre. Der er ikke så meget derinde, vel? Ja. Det er nok også sådan en minigame, så er priserne hængt her. Åh, oh, fuck, det er vodt for røven. Det er også nogen, som... Holy fuck! Oh fuck! Oh. Ja, det tror jeg var en isbåd eller sådan noget. Jeg så det godt. Ja. Ja. Jeg har også et fungerende. Thank you.
Så. Sidste omgang cola for denne tur. Billig fyrværkeri, nu bliver jeg dobbelt så høj som de andre. Yeah.